Nu filmer jeg altså lige. Det er i orden. Fordi jeg er i mit hjem. Det private hjem. Du skal være så velkommen. Godt. Og kan jeg så få lov til at skilte? Ja. Det har jeg sgu brug for. Ja, det må du gerne. Godt. Ja. Skål. Jeg bliver nødt til at se dit nummer. Du får ikke mit navn. Mit nummer, det står her. Det hedder D0610. Mit navn får du ikke. Okay. Det er måske. Det er i orden. Og dig bagved derovre? Ud fra... Jeg er sammen med Niklas. Okay. Fint. Må vi komme ind og sidde ned? I må gerne sidde ned, ja. Ja. Det virker okay, der. Ja, vi er fuldstændig stille og roligt, Mathias. Vi er helt stille og roligt. Ja, ja. Og, Fint nok, I kommer bare bræsende ind, mand. Det er jeg kan fucking godt nøjeren, det der. Jeg kan godt forstå det. Det er fandme ulækkert, mand. Du vil heller ikke åbne for os, jo. Nej, det gider Er jeg vi sgu bange ikke. for? Det gider jeg sgu ikke snakke med jer. Det kan være, I to, om I skal... Vil du sidde herovre? Kommer ind her. Det er mest jer, der skal tale sammen. Hvis vi nu så udgangspunkt ved helt konkret i dag, hvad var det, der skete i ambulatoriet i dag? Altså, har du snakket med Lida? Jeg har snakket med dem, der var der i ambulatoriet i dag, ja. Har du snakket med Lida? Ja, det har jeg også. I telefon? Jeg har også læst, hvad de har skrevet til i journalen. Okay. Så kan du fortælle mig? Jeg har ikke troet nogen på det. Nej. Hvorfor tænker du, at de har fået den opfattelse så? Det er fordi, jeg sagde, hvis der kommer nogle folk her med kanyler, så er det en helt anden sag. Og så tror jeg kræfter mig op, 2 panser, og jeg ved ikke, hvem fanden det er. Det er fandme ulækkert, mand. Du har kommet til at få sagt, at du... Forstår du, jeg bor her, og det er mit private hjem, Det forstår jeg. og I låser jer ind ad hoveddøren med en fucking nøgle. Ja. Forstår I det, hvor ulækkert det er? Ja, men Hvordan ville det her, hvis jeg kommer og låser mig ind? det vil jeg ikke synes var særligt, Nej, det vil jeg ikke synes var særligt sjovt. Det kan jeg sagtens forstå. Okay, I kommer bare bræsten. Og så fordi man ikke lige åbner, fordi man ikke fucking gider at snakke med nogen lige nu, så låser jeg bare lige ind, ikke? Det er fucking ulækkert, mand. Det er sådan der. Det er en lille beslutning, om der er grund til at åbne døren eller ej. Og så er det politiet, der assisterer med det, kan man sige, ikke? Whatever. Hvad vil du sige? Hvad går du ellers rundt og lave for tiden? Jeg forstår, du er på en rejse. Ja. Hvad var det, det gik ud? Er det noget, jeg skal svare på? Hvad er det, jeg skal forholde mig til her? For jeg gider faktisk ikke snakke med dig. Nej, men altså... Du kan jo svare på, hvad du vil. Men jeg kan forstå, at du er på en rejse i hvert fald. Okay. Og jeg kan forstå, at det er noget med, at du er i gang med at opklare et større komplot. Altså, jeg har ingen kommentar. Nej. Men så må jeg jo tage det, som jeg har fået oplyst til efterretning, kan man sige. Okay, men du kan jo melde til politiet. Ja, lige nu handler det ikke om at vælge til politiet. Lige nu handler det om, at jeg tænker, at du har behov for at blive indlagt på psykiatrisk afdeling i dag. Det føler du simpelthen, jeg har behov for. Det er helt sikkert. Hvordan er den vurdering? Altså, jeg sidder her stille og roligt med hjem. Jeg har været inde på politikken og afleveret noget materiale, og det er det. Så er jeg gået hjem, og så sidder jeg her, drikker en kop kaffe, stille og roligt. Jeg tænker mig at gå tidligt i seng. Og så kommer jeg i brassen. Altså... Og det er jo sådan, det vil være, Mathias, når man bliver bekymret for, at der er nogen, der ikke har det helt godt. Okay, hvordan kan vi så afklare, at jeg har det fint? Som jeg har fået det oplyst, så er du i gang med at opklare en eller anden form for pædofili-netværk, som du blandt andet har gjort. Du har rejst rundt i udlandet, mistet dit pas og dine penge og boet på gaden. Altså, mit pas har jeg mistet i Danmark, og det har jeg prøvet at få tilbage. Ja. Men du ved, det har jeg ikke fået tilbage. Så det er sådan, okay. Men hvordan går det med at efterforske og opklare det her udgang? Jamen, jeg efterforsker egentlig ikke noget. Jeg har bare lige afleveret nogle ting, sådan, så Interpol er klar over, hvad der foregår. Det var det. Hvad foregår der der? Jamen, det er jo det, vi prøver at finde ud af. Ja. Hvordan giver man oplysninger til Interpol? Det ved jeg ikke engang. Når du afleverer det sådan, så afleverer vi Utrecht. Sådan Hollandsby. Så afleverer det Belgien. Så afleverer det i Frankrig. Så man skal aflevere rent fysisk simpelthen i de her byer, eller? Altså, men jeg spørger, fordi jeg ikke ved noget om det. Jeg har ingen kommentar. Nej. Men har du fået afleveret nogle ting så til? Ja. Så nu har jeg det fint. Altså, det var sådan, nu kan jeg bare vente. Ja. Hvad venter du på? Hvad er det næste, der skal ske? Jamen, det ved jeg ikke. Det får vi se. Hvad er det handler om, det du har afleveret til? Jamen, det er bare nogle datasticks. Med nogle forklaringer og nogle billeder. Det er det. Hvad indeholder det? Det indeholder dataspor og bevis, altså billeder, jeg har taget, lokationer og GPS-data. Hvad det handler om, sådan overordnet set? Det handler om... Altså, jeg har ikke kommentar.
Det er fint nok. Vil du gerne høre, hvad det er? Ja, men altså, hvad er det, du gerne vil? Du er bare nysgerrig på, hvad jeg går og laver. Altså, hvad går du og laver? Lige nu vil jeg gerne høre dig fortælle Ja, men jeg har egentlig ikke lyst til at fortælle den historie. Nej. Du kommer brasende ind på privat hjem, og så kræver du, at jeg siger et eller andet. Ja, lige nu prøver jeg at snakke med dig, jo. Ja, du prøver at snakke med mig, du prøver hvad? Altså, det er ulækkert, det her. Det er fucking klamt. Forstår I, at jeg er lidt frustreret i den her situation? Det kan jeg sagtens forstå, det vil jeg også være. Okay. Det er jeg helt med på. Okay, så det er menneskeligt, at jeg har den følelse af frustration. Det vil jeg mene, det er. Okay, er det psykotisk? At være frustreret? Ja. Nej, det Okay. mener jeg bestemt ikke. Virker jeg psykotisk i det? Det vil jeg mene, ja. Hvorfor? Du har lige været på en rundrejse, hvor du afleverer data. Jeg kom hjem igen, jeg har det fint. og ting og sager til forskellige institutioner rundt omkring i Europa. Så vidt jeg forstået, har du et lille barn. Ja, Freja, mand. Hun har det fucking godt. Mm. Har du mødt hende? Nej. Har du mødt Pernille? Nej. Så jeg synes, at du trænger til at blive indlagt på psykiatrisk afdeling. Hvordan vurderer du det? Det vurderer jeg på alt det, som jeg har hørt i løbet af dagen. Du har hørt det fra hvem? Mathias, fra ambulatoriet. Fra ambulatoriet? Fra hvem på ambulatoriet? Dem, som du går dernede. Lige For der, Liga? hvad den anden hed. Martha, eller hvad den anden hed. Jeg kan ikke huske. Nej, der er ikke to. Der er én person. Mm. Yes. Jeg har snakket med én person i dag. Og der var ikke nogen trussel om vold. Ah. Jeg sagde tværtimod, at hun er beskyttet. Hvordan det? Ja, altså, fordi hun var sådan, har du tænkt dig at slå mig ihjel? Jeg var sådan, nej, hvad fanden er du sindssyg, mand? Nej, du er beskyttet. Der er sgu ikke noget der. Mm. Nej, men prøv at læse hendes, jeg har fået hendes bachelor. Den ligger lige der. Okay. De var så bekymrede efterfølgende, hvis vi faktisk ringede til politiet og bad dem om, at hvis de mødte dig, så skulle de sørge for, at du kom ind og snakke med dem. Okay, jeg vil bede dig om en tjeneste, og så faktisk ringe til Liga. Så skal du få Pernille først. Prøv at ringe til Pernille først. Nej, jeg kommer ikke til at ringe til flere mennesker, Mathias. Det kan jeg godt sige som det er. For det kommer ikke til at ændre min opfattelse af, hvad der skal ske. Så politiet er også blevet kontaktet af Københavns Kommune, som også har sagt, at du skulle have troet nogen, der stod dem ihjel. Det er sindssygt, det her. Det passer ikke. Det er løgn. Jeg ved bare, det er politiet i hvert fald blevet kontaktet omkring. Det er også derfor, vi Fra hvem? lidt bekymret. I bliver altså nødt til lige at være Fra den sociale døgnvagt inde i Københavns Kommune. Nogen inde i Københavns Kommune siger, at jeg har troet på livet. Hvem er det? Jeg har ikke de navne på dem, men jeg har snakket med nogle af dem tidligere i dag, som er også bekymret for dig. Hvorhenne arbejder de? Men Mathias, for at Prøv at høre, det her det er fuldstændig sindssygt, fordi det er fuldstændig forrygt. For at gøre en lang sag kort, så er det sådan, at jeg beslutter, at du har behov for at blive indlagt på psykiatrisk afdeling. Prøv at høre, altså, Så nu er vi det har jeg ikke, mand. Det der, det er løgn. Der er nogen, der er fucking ude efter mig. Nej, prøv at høre, hvad jeg siger. Prøv at høre, hvad jeg siger. Der er nogen, der er ude efter mig. Det er falske anklager. Forstår I det? Mathias, prøv lige at høre, hvad jeg siger. Ja, det er mig, der er alene i dag. Og jeg har besluttet, at du har behov for at blive indlagt i dag. Så nu er der to måder at gøre det på. Enten så siger du, okay, det er ned. Eller bruge vold. Ja. Det er neder. Nej, det er slet ikke det. Jeg siger, enten så siger du, det har jeg ikke lyst til, men jeg følger lægens råd, og så gør vi det. Det er fucking sindssygt. Eller også så bliver jeg nødt til at tvangsindlægge dig. Ja, så jeg kan ikke gøre en tid. Du lytter ikke til, hvad jeg siger. Lige nu kan du vælge mellem de to. Jeg siger, det er falsk anmeldelse. Mm. Og så vælger du at lytte til en falsk anmeldelse. Så, men lige nu er der de to ting at vælge mellem. Ja, fint nok. Så må jeg jo følge med frivilligt. Er det okay, at jeg pakker nogle ting? Det er helt okay. Tak. Og husk at få det hele med, også telefoner, oplad og... Ja. Det er fucking sindssygt. Man, det er vildt. Man, det er sindssygt. Det bliver jeg, tænker jeg. Man kan lige få en halv time til at pakke tingene ordentligt. Altså, I stresser mig med her. Så jeg er stadig på internet. Det er fandme ikke i orden, det her. Jeg ved ikke, om du kan få en halv time, men du kan sagtens lige få nogle minutter. Okay, Og tak. du kan bare gå herud i øjeblikket. Ja, gå ud og Jeg tænker, at Pernille kan også komme ud med nogle ting til dig, hvis det er. Ja. Det tænker jeg gerne. Men jeg synes, der lige skulle tage at ringe til hende, faktisk. Og oplyse hende om, at I er her. Og jeg har fået at vide, prøv at høre, jeg har brug for vidne på det her. Her er hendes nummer. Ja. Ring til hende. Det der nummer. Ja. Yes. Fuck, det er klart, mand. Jamen, jeg kunne egentlig godt tænke mig, at I gjorde det nu. Så kan jeg fortælle jer, at det går stille og roligt, og så er det det. Ja, men altså helt ærligt, hvad laver I? Jeg tager sådan en falsk anmeldelse. Og så bygger I hvad? Et argument ud for det? Altså, på at ringe til Lider nu? Der skal ikke ringe til flere, Mathias. Nu er aftalen, som er også frivillig. Ja, det er fint.